Vlog. Vi vlogger. Vlog. Nå, hey! Nå, fik du kappe? Ja. Udsyn. Sådan der. Markus springer. Okay, let's go. Hvor er vi på vej hen? Vi laver telefonfis. Vi er på vej i... vi er på vej i Netto. Kvickly. We run. YOLO, du skøb. Hvad er der YOLO med det? Hvad? Ja. Lad os gå med, Matas. Og hvad skal vi Kvickly? Skal jeg købe kærmælk på dåse? Jeg er rigtig, rigtig lav. Ja, Branja! Fokuser på mig. Yes. Okay. Vi har fået kus, vi har regnbuekus. Vi selv kus, det er virkelig perfekt. Og så er det tomt. Lad os sige det er shit. Sådan. Dine shit. Ja. Fortæl mig om the accident that happened at the door. Det er kom lige bil. Så er så glad. Du er på vej til mig. Vi skal have nogle penge, så vi kan købe det her Nintendo til mig. Og vi kan købe de her lækre sager, vi har, ikke? Så vi er på vej ind. Og så lige pludselig er der bare en, der åbner der, og så er jeg bare sådan, fuck no, så gik jeg sådan væk. Der er en bil der. How to basic. How to basic. Markus, jeg skal lige lave how to basic først. Nå, okay. Sløret. Og det må hun lige skulle have sagt, det kan jeg ikke. Danger zone. Se, det bevæger sig. What's in the box? Frosted Flakes, nigga, damn. Jeg skal sætte det. Alfen. Vi har Alfen. Film mig ikke! Det er Alfen Johnny. Han er blevet lidt a bit gangster, maybe. Now I turn the camera off.